Hej altså. Hej. Vi vil sådan set bare lige give sådan en lille statement, efter vi har lavet vores lille podcast her. Hold kæft, hvor var det bare godt. Det var skide lækkert. Det var vores første tomands podcast, skal lige sige, det har vi ikke prøvet før. Så vi var sådan lidt, kan vi bære det? Kan vi jo ikke. Men det viser sig lige pludselig, at vi har haft alligevel nogle stykker, der har siddet og kigget med på Ustream, hvor vi var live. Og der har været nogle søde, flinke, lækre lyttere, der har og seere, der har ringet ind og skrevet ind. Præcis. Og altså, man kan sige, at vi var lidt ude af det sædvanlige element, fordi vi var fandme dybt nede i få emner. Men det var også meget rart. Det er skide lækkert. Ja, det var det sgu. Men det kan I gå ind og høre på podcasten. Gå ind på vores hjemmeside, så kan I lige få det ned på jeres iPhone, når I sidder og kører bil og sådan noget der. Smid den på højtalerne i anlægget, fordi det er skide farligt at have den op i ørerne her. Så kan I ikke høre, når politiet de kommer med udrykning og sådan noget der. Men og hvis man vil se det, det kan man også nu. Fordi det hedder, fordi vi har lagt det op. Vi har faktisk optaget det på Ustream. Så hvis man går på Ustream. TV! Ja, men det er med U, det er ikke med U, ligesom YouTube. Det er Ustream. Ustream. Ja, præcis. Og hvad det hedder, hvis man går derind. Og det er heller ikke med Red, ligesom Redstream. Eller hvad det hedder, det er Ustream med U og .tv. Søger man på de belgiske joder, fordi de tager ikke ø. Nej, joder, så kan man godt finde en kanal, der hedder de belgiske joder TV, lige ude i et. Og der kan man se vores sidste podcast, altså nummer 5, den vi lige har lavet. Så kan man lige følge lidt med derpå. Se os live, hvis I har så lidt liv, at I gider at sidde og bruge jeres fredag aften på det. Altså det fredag aften lige nu, og vi sidder 2 fyre her og snakker sammen. Altså, det er også en lille whisky. Skål min ven. Ikke også? Ja. Der kan du lige rømme sådan. Så, men vi vil sådan set bare lige takke af for i aften og sige hyggeligt, at I vil join os. Håber på, at I downloader den inde på vores hjemmeside. Jeg håber på, at det senere han kan blive på iTunes, men indtil videre vores hjemmeside støtter op om det. Kom på Twitter, følg os der, anbefal os til jeres venner på Facebook, de belgiske jøder, og så husk, debelgiskejøder.dk. Vi har brug for jer. Ja, det har vi. Der er hundredvis af afrikanere, der sulter hver dag. Ja, præcis. Derfor er det vigtigt, at I liker de belgiske jøder. Og spred det, spred det. Ja. Det vil de gøre for jer. Præcis. Husk nu på afrikanerne, når I lytter til det her. Vi ses. Del os på Facebook, og indtil da, ha' det rigtig godt. Og så forbliv sort. Stay black, bitches. Peace! Hej!